er lige en lille film, der viser, at her er vores dagligstue. Vores spisestue. Og gang ind til køkkenet. En gang til. Du kan godt. Jeg tror på det. Ja, yeah. Kom så hele vejen. Slår du dig? Er du okay? Er du helt død? Hvad skete der? Kan du ikke lige sige hej til din familie? Hej. Jeg besvimer. Okay. Vi prøver at se, om jeg kan. Okay, vi prøver lige en gang til. Yes, du gjorde det. Så flot. Det slukker. Kommer du hen til mig? Kommer du hen til mig? Kom nu over. Min tro er ikke en svag. Eller sidde der med krydsede ben. Det er en fin teknik. Du har altid været vores lille gorilla baby.